Jeg tænkte på, om vi skulle bruge en af diamanterne på at lave et enchantment table. Så kunne vi få lavet buer. Nu har vi jo 64 piger. Det er da en udmærket idé. De der blaze rods, de kan være ret svære at få fat i, nemlig. Ja. Simon, sagde du, vi havde ikke cobblestone nok, eller hvad fanden var det? Vi har ikke kigget til filmen. Ja. Men lige pludselig, ja. Så har vi ikke. Så er der ikke flere. Og så ligger den på dig, så. Jeg skal også bygge den bondegård til Mayland, jo. Ja. Det er rigtigt. Så det er dit ansvar. Men for at enchante noget som helst, så skal vi jo... Jeg laver lige en opsætning. Bøger nok. Du har ikke nogen på dig, men? Nej, jeg har ikke nogen på mig. Hvis du lige gider mine den. Jeg har lagt den ind i kisten igen. Det er en blok, man skal bruge, ikke? Jeg havde lagt den ind i kisten igen. Ah. Men jeg kan lige... Fuck, vi skal bruge 4 obsidian. Nå, så mangler vi noget dava. Har du taget spanden med? Ja. Nej, det må du få. Men jeg går jo ikke rundt og gemmer på det. Når jeg er færdig med noget, så lægger jeg det jo ind. Nå. Den logik, den bruger nej, jeg nej. Ikke. Nej, rend rundt med det hele, så når du dør, så... Ja. Sådan. Der er et par spanden til dig. Det er godt nok... Hit and miss med de der æg. Det er lidt sjældent, at man får noget ud af dem, synes jeg. Ja. Godt tænke mig at vide, hvad sandsynligheden var for at få en kylling. Jeg tror, den er 1-9 eller sådan noget. Jeg tror virkelig, den er lav. Ja. Jeg tror ikke, jeg har brug for sne inde i den nedre. Åh, det bliver godt det her. Hvad så? Det er, der er jo den der tråd ind på Xbox Live. Hvad fik vi igennem brevsprækken i dag? Ja. Og jeg har lige været oppe i byen. Og så skrev jeg, at jeg havde fået den vildeste limited edition ind af brevsprækken i dag. Sandheden er, at jeg var på at købe en badevægt, hvor der stod, det var en limited edition. Og nu har jeg lige fået en besked på Xbox fra en på min venneliste, der spørger, han vil gerne vide, hvad fanden det er. De sidder alle sammen inde i tråden og venter spændt på, hvad det er. Åh, det bliver godt. Du har bare skabt spændingen for 1000 mennesker i dag. Ja, det er det. Så kommer jeg med et billede af en badevægt. Jesus. Hvad nu? Jeg sidder fast i en blok. Sådan. Nu må jeg spise for meget kylling. Jeg tror det mest nyttige vi har gjort i vores verden, det er faktisk det der graveltårn du har lavet. Behøver jeg ikke kigge på mit kort? Nej, se, du grinede af mig. Ja, jeg indrømmer mig igen. Jeg tager det i mig igen. Der er lige noget skidt i at have et tårn af lær. Et tårn af gravel. Vi bor også på, når Melan er nede. Hvor lang tid nåede han at være inde? 2 minutter? Ja, før det skulle hakkes ned. Søren, det er ikke dig, der har brugt bone meal på de her træer, der gør, at de er så kæmpe store, vel? Nej. Nej. Jeg tror faktisk, det var... Jeg tror, det var Mellem, faktisk, der gjorde det. Ja. Lad os bare sige det. Han er ikke til at forsvare sig. Nej, det er det. Man skulle deltage lidt mere. Ja, så kan det være...
Han skal bare være ligeglad med de der eksamener. Det skal nok gå det hele alligevel. Ja. Kom nu. Boom, enchantment table. Fedt. Har du sat det et sted, hvor man kan sætte bøger rundt om? Ja, jeg tænker... Hej, Snehvide. Det skal bare ikke være et sted, hvor det kan springe i luften, jo. Nej, er det oven på huset? Ja, det kan vi godt. Vi kan bare lige... Kan du bygge en stige? Ja. Jeg er i gang. Nice. Hov. Hvor skal vi lave? Vi kan finde et sted at sætte den. Ja. Hey. Og så skal det... Hvis vi sætter den her... Der. Okay. Så passer det, ikke? Der skal være en klods mellemrum imellem. Ja. Der er bøger i kisten. Og jeg har også lidt sugarcane. Har du lagt bøger i kisten, eller hvad siger du? Det har du da også. Ja, ja, der er bøger i kisten. Det har jeg da. Så nogle gange. Så overrasker du mig positivt. To bøger mere. For første gang i det her let's play. Det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde bare nogle gange. Det var det, jeg sagde. Jeg bliver lige skubbet væk af en snogolm. Gå nu væk. Hvad? Nå. Jeg kom ud, og så jeg dig bare nede i vandet, så tænkte jeg sådan lidt. Hvad laver du? De der har bare invaderet vores hus, de skide snowgolems. Nu er der to herinde. Jamen, så får vi også et fint gulvtæppe af sne. Ja. Åh, oh, det er ikke så smart. Et æble. Jeg er begyndt at samle mad ude i kisten udenfor os. Udendørskisten? Udendørskisten, yes. Er det dig, der har kastet nice. Tre bøger på mig? Det skal nok passe. Men jeg kan fortælle dig, lige nu der er det ikke de vilde levels, man kan... Så ud af vores enchanting table. Og level 28, hvis jeg var det, så kunne jeg godt det. Der er der kastet en bil. Vi har skudt den op i luften, når den kom først ned der. Jeg prøver lige igen. Så. Useriøst. Havde du bare den ene bil på dig? Nå. Jeg havde faktisk tre. Nå, okay. Jeg er en chance om min bue. Det er færdigt, ikke? Eller mangler der mere? Og jeg tror godt, du kan bruge det. Det gider jeg ikke. Jeg kan få en level 5 eller en level 8. Ah, ja, okay. Og okay, så kan jeg også få en... Jeg kan få en level 16 nu... Hvad med... Og vi får en level 23. Så tager vi. Flame 1. Sweet. Hvem... Går du også op og en chancer? Prøv lige. Jeg får en level 22.
på buen. Men det vi så skulle bruge den til, det var jo... jeg tror lige, jeg laver et nyt jernsvær. Eller hvor meget diamant har vi? Ja, kun en tilbage. Og hvor meget skal bruges til et svær? Enderman! Skal lige se, om min ildbue den virker. Har du diamanten på dig? Hvad? Har du den sidste diamant på dig? Ja, ja. Jeg har også lige haken. Den er måske også meget god. Det var flot kastet, Søren. Tak. Hvor så du endermanden henne? herovre, hvor jeg er. Okay, buen den virker. Der gik ild i konen. Det var da godt. Men han er forsvundet igen. Han turde ikke, da han så din bue. Ej, der skal bruges 2 diamanter til et svær. No, den snowgolem der død. Oh nej. Vil du ind i Nether nu, eller skal vi sove, eller? Jeg tænker, vi lige sover en gang, og så... Og så fortsætter vi. Han er sgu da provokerende, ham der. Han står oven på kisten. Han svæver over den. Åh, oh, Enderman. Hvor? Ja. For helvede. Han er min Jeppe. Ja. På min skærm lignede det bare, at han lå og fik et seizure. Prøv at forestille dig, hvis der kom et får og en tuxedo man hen til dig og bare tæskede dig med 2 hjernesvær. Ja. Jeg ville fandme også blive bange. Kom nu. Det er et fint lille skilt, du har lavet. Ah, tak. Der er ikke meget tower over det endnu. Det er stadig pimp. Ikke endnu, nej. En block of pimps. Jeg tror ikke, jeg får brug for en hoe. Nej, det gør du sgu nok, ikke? I efterlider også lige kortene. Jeg har taget min bue med, og et jernsvær. Og rigeligt med mad. Og 64 pile. Det burde være mere end rigeligt. Ja. Jeg tager en masse cobblestone med. Vi har ikke noget at bruge diamant pickaxen til, vel? Nej, bare lidt den mere. Netherrack, det er jo så nemt at mine, hvis det er. Og soulsagen. Ja. Så. Jeg hopper ind og ser lige på situationen. Jeg laver lige et svær mere. Kan jeg ikke få lov til at bruge noget nu, fordi at du er nedre? Hvad? Sådan. Kom nu. Det har lidt lange udsigter, det her. Jeg kan ikke få lov til at åbne en kiste. Jeg kan godt komme tilbage. Der er ret fredeligt her, hvor portalen er spawnet. Jeg ved ikke om... Og jeg har allerede fundet... Nether Fortress. Super. Sweet. Sådan. Nu fik jeg lov. Fik du lov? Ja. Jeg har smidt cobblestone omkring portalen. Har du smidt dem der, eller hvad?
Nå, så den rundt om, så du får at beskytte den. Ja. Yes. Men vi skal stadig bruge ret meget cobblestone for at komme ned til strongholdet. Ja. Vi er næsten tro, fordi det ligger under os. Så. Ja. Jeg må hellere lukke porten her. Jeg ved aldrig, hvad der sker, men fyr ikke. Men jeg er på vej også nu. Super. Der er du. Er det dig, der har tændt det her ild, eller var det tændt? Gæst. Det var tændt. Jeg slukkede det. Jeg ved ikke også, hvad det er gæsten, det skal jeg ikke vide, eller kunne sige. Det er meget fint, jeg kan ikke se gæsten. Den er heller ikke nu. Den er fløjet sin vej. Stronghold, det ligger dernede, ja. Ellers, Nether Fortress Stronghold. Ja. Så, ja, okay, vi kan bygge den her vej. Det er lige ned under os, cirka. Oh. Hvordan vil du bygge nedad? Og spawneren er lige der, så bliver det sgu da ikke nemmere. Kan du se spawneren, eller hvad? Der er to. Ja, der er to spawner, der er en til højre og en til venstre. De er næsten lige ved siden af hinanden. Jeg skal bare passe på. Gasten ikke lige dræber os. Ja. Altså nu ved jeg godt, du siger, at det kan næsten ikke blive nemmere, men hvordan kommer du derned og sådan? Det er et godt spørgsmål, Jeppe. Jeg tænker, at der må... jeg kan se herunder på talen, der er massivt hele vejen igennem. Så kan man jo bare hakke ned der, og så hakke ud. Ja. Det burde være muligt. Shit, jeg skrider lige en lille smule. Nu er der hul igennem i hvert fald. Yes. Oh fuck. Nej, står du en af dem? Ja. Den klarer du selv, eller hvad? Ja. Jeg er død nu. Åh, fuck, der er også en gas lige der. Det er dig, der har boomen. Ja, men jeg har ikke noget liv næsten. Jeg skal lige have spist. En fin lille barriere, du lige har lavet. Hvad? hvor meget cobblestone har du? Pænt meget. Okay, kan jeg få lidt? Ja, det kan du godt. Jeg har næsten ikke mere tilbage, så jeg har... Jeg smider 64 foran mig. ...lukket port, portalen til. Herovre. Ja, men jeg skal lige have noget. Mit XP. War. Tak. Vil du have mere? Fuck. Jeg vidste ikke, de alle sammen ville gå efter mig. Jeg troede kun, det var dem, der var i nærheden. Wow.
Wow. Hold da op, det var tæt på. Ja, det er... Det skal jeg love for. Det er noget med, at man kan slå flammerne tilbage, kan man ikke? Eller hvad? Jo, du kan bare slå på dem. Nå, jo, det kan du også, hvis du, hvis du er heldig. Spawneren herhenne, eller hvad? Øjeblik, jeg er lige ved at tage gas på den. Den er død. Og dens, dens tår, den ligger dernede. Så ikke pænt død ud på min skærm. Hvor fanden? Hvor er du henne? Hvor er du der? Er der en mere? Jamen, jeg ved ikke, hvor den forsvandt hen nu. Der. Ja, den er... Det tager den hele fint selv. Hold kæft, mand. Jeg troede, skeletter var det dummeste mob i spillet, men... åbenbart ikke. Nej, det er godt nok pænt dumt, det der. Og den kan da holde til det ret langt. Blazes! Hvor er du der? Der er Blazes.